Mange mennesker tror, at handel og markedsøkonomi er noget nyt og moderne. Det er det faktisk ikke. Det relativt nye og moderne er, at vi de sidste par hundrede år er begyndt at indrette samfundet på sådan en måde, at vi fremmer frivillighed og handel. Og det har jo ført store forbedringer med sig. Vi lever længere, der er meget færre fattige, og generelt har vi mulighed for sjov og underholdning, som vi slet ikke har kunnet før i tiden. Men selve det at handle, det har vi faktisk gjort gennem hele menneskehedens historie, og det er det, vi skal tale om i dag. Bag mig er Øm Jættestue, et imponerende bygningsværk, opført for ca. 5.000 år siden. Men i dag skal vi endnu længere tilbage. Vi skal tilbage til for 13.000 år siden. Vi skal høre om et vulkanudbrud, hvor himlen faldt ned i hovedet på datidens folk, og datidens danskere blev afskåret fra deres omverden, og derved få muligheden for at handle med andre. Det er en historie om menneskelig opfindsomhed og gå på mod, men desværre også en historie om menneskelig tilbagegang. Men lad os lige starte med at tale lidt om, hvad handel egentlig er, og hvad stenalderen var for en tid at leve i. Vi er gået indenfor i Jættestuen nu. Sidst du gik indenfor, kan det være, du gik ind for at købe dig en pizza. Og en pizza er faktisk et rigtig godt billede på, hvorfor handel er vigtig. For forestil dig, at du skulle lave den selv. Altså ikke bare lave dejen og putte fyld på og putte den ind i ovnen. Nej, du skal simpelthen lave alt, der skal bruges til dejen. Du skal plante kornet, høste det, male det. Du skal opdrætte grise, slagte dem og lave pepperonien. Du skal malke koen og lave dens mælk om til ost osv. Det både tager dig utrolig lang tid, og det bliver meget dyrere for dig, end hvis du selv købte den hos din lokale pizzeria. Handel er smart, fordi hvis du skulle lave alt selv, vil det hurtigt blive meget dyrere for dig. Og der vil være mange ting, du slet ikke ville kunne lave. Du ville ikke vide, hvordan man skulle lave det meste eksempelvis. Handel fungerer ved, at nogle mennesker gør ting og bliver dygtige til det. Landmanden sørger for eksempel for at lave fødevarer, mens håndværkeren måske kan hjælpe landmanden, hvis hans plov går i stykker. Og selvom ploven måske går i stykker en dag som i dag, og det koster et par timer og lidt penge for landmanden at få repareret den, så har det stadigvæk været en meget fin og dejlig sommerdag i Danmark for landmanden. Sådan var det dog ikke for 13.000 år siden. Der var verden meget anderledes. For 13.000 år siden var det koldere, selvom om sommeren var det ret koldt. Det er det, vi klimamæssigt kalder for allerødtiden. Det er en tid i slutningen af den, indtil videre, sidste istid. Det blev varmere, men nok kun op på en 13-14 grader. Der var ingen pizzerier til at slukke sult og tørst. I stedet skulle du samle og jage alt mad. Det var tidskrævende. Meget tidskrævende. Det var også farligt, og så skulle det gentages hele tiden, for der var ingen fryser at opbevare maden i. Maden var ensformig. Ikke engang brød var opfundet endnu, og derfor heller ikke pizzaer. Faktisk var mad så sjældent, at selv svaner blev jaget og spist. Underholdningen var også begrænset. Faktisk vidste du næppe meget om, hvad der potentielt skete ude i verden, og du vidste slet ikke hvorfor. Du lyttede til overleverede historier over bålet om aftenen, om alt det man ikke forstod, og det var det meste. Du troede på, at ånder og spøgelser styrede verden. Eller du lyttede til de samme jagthistorier om farlige dyr igen og igen og igen. Du var bange for verden, og verden var hård, kold og meget begrænset. Langt de fleste døde allerede som børn, så gennemsnitslevealderen var 35 år. Det var et liv med meget afsavn, afmagt og smerte. Du rejste meget, men det var fordi, at der ikke var mad nok et sted hele året. Og når du rejste, var det jo ikke med biler på sikre veje i trygge omgivelser. Det var til fods af naturstier i alt slags vejr. Og kom du til skade ved jagt, eller bare ved at gå, eller måske fik du en sygdom, ja, så var livet over for de fleste af os. Et sår, der gik i infektion, var som i reglen dødsdom. Det samme kunne en lungebetændelse være. Mange kvinder og børn døde under fødslen. Livet var med vores moderne øjne kort og brutalt. Men en ting vi havde, der hjalp samfundet fremad, det var handel. Handel er nemlig frisættende og vækstskabende, selv i meget primitive samfund, som det samfund, vi havde i stenalderen. Tænk igen over dig selv. For hver ting, du er god til, så er der uendelig mange, du ikke kan finde ud af. Hvis du skulle klare dig uden handel, så skulle du jo lave alting selv, og det bliver altså hurtigt et tungt, fattigt og meget svært liv. Men i stedet kan du samarbejde med andre og bytte sig til det, du ikke selv er god til at lave. Det giver tid til at lave det, du er god til. Du får mulighed for at specialisere dig. Du kan være mere opfindsom,
og med tiden kan du blive bedre og mere effektiv til glæde for dig selv og resten af samfundet. Det gælder for varer, det gælder for services. Du bytter noget, du har, for noget, som andre vil give dig for det, som de har. Vi kan se det på de materialer, der blev brugt for 13.000 år siden. Eksempelvis de materialer, man lavede buer af. De kom nemlig nede sydfra. De er sikkert blevet handlet for noget, vi havde heroppe. Måske rensdyrpels eller andet. Det gælder også for idéer. Senere i historien så spreder idéer sig som plantning, om nye materialer såsom bronze, fremstillingsteknikker osv. jo netop via handel med fremmede samfund. Præcis som vi gør i dag. Faktisk ved vi, at man i stenalderen ikke bare handlede med hinanden, men man også skulle bevæge sig utrolig langt for at kunne handle med andre, for der var ikke så mange mennesker. Det er ekstra imponerende, når man tænker på, hvor farligt og besværligt verden har været for de mennesker. Tænk bare på at bevæge sig rundt uden veje og den slags. Vi har også eksempler fra stenalderen på, at man har handlet sig til varer alene med det formål at sælge dem videre. Det er jo faktisk ret avanceret kommerciel opførsel. Handel og markeder er altså naturlige for os mennesker, og faktisk ældre end stater. Handel er næsten en del af vores DNA. Hvordan stenaldermennesker præcis har handlet med hinanden, det ved vi ikke særlig meget om. Det er nok sandsynligt, at de har byttet sig til mange ting, men det er heller ikke utænkeligt, at de kunne have haft en eller anden form for penge. Måske har man brugt små stykker flint som penge, rav, metal eller andet, som ligesom kunne opbevare værdi over tid, ligesom penge i dag også gør det. Det er også muligt, at religion kan spille en rolle. Præcis som vi i dag tror på, at 100 kroner er 100 kroner værd, så kunne man også forestille sig et lignende trosystem eller normsæt i stenalderen, der kunne have fremmet handlen. Men nu til dagens historie. For 13.000 år siden har vi i Sydskandinavien en stenalderkultur, opkaldt efter et fundsted på Sjælland, Brummekulturen. Brummekulturen er i udkanten af den daværende menneskelige udbredelse, og der er nok til at starte med ved at tale om stammer, der tog herop længere nede sydfra for at jage bytte såsom kæmpe elge. Pludselig en forårsdag sker der en kæmpe omvæltning for de børn, kvinder og mænd, som lever på den her tid. Himlen falder ned i hovedet på dem. Dagen bliver til nat. Det sker i år 10.996 f.Kr., og det der sker, det er, at Lagersiel-vulkanen i Eiffelområdet tæt ved Køln går i udbrud, og vulkansk aske regner ned over Europa. Udbruddet er enormt. Selv i dag er selve Lagersiel-søen krateret for dette udbrud. Det er et udbrud, der er mindst 6 på skalaen for vulkaner, da det ligesom Richterskalaen til jordskælv fungerer således at være trin 10 gange kraftigere end det forrige. Det er som en kæmpe bombe, der springer midt i Europa. En 40 km høj askesøjle springer fra jordens indre. Over store dele af Europa brydes forårs- og sommeridyl af brag og rystelser. Floder går over deres bredder eller udtørres helt, og i et område på 1500 kvadratkilometer falder asken i 1-50 meters tykkelse. Det er meget, meget værre end Vesuv, som 11.000 år senere forvandler den romerske by Pompeji til sten. Som sne daler vulkanasken ned, men det er ikke sne. Den smelter ikke. Det er sten revet i stykker ved stor geologisk kraft. Det er på ingen måde som asken i en brændeovn eller andre steder, du kender. Det er en giftig cocktail af kemikalier, og man skærer sig på den. Det regner ned over 14 nutids europæiske lande. Fra Paris til Polen, fra Rusland til Italien. Luften er fuld af småsten. Hvad sker der så for de mennesker, der gik rundt i datidens Danmark? De får for det første et kæmpe chok, som de nok aldrig får forklaret. Tænk en gang over det. Tænk en gang, hvis du går rundt og tror, at hele verden er levende af ånder og spøgelser, og så en dag falder himlen ned i hovedet på dig. Det tror jeg ikke, vi moderne mennesker kan fatte, hvad det egentlig ville betyde. Til trods for dette, så overlever de faktisk, men de er blevet afskåret fra resten af verden af et bælte af vulkansk aske. Betydningen af denne krise for datidens mennesker overgår langt, hvad selv de værste klimaforandringer potentielt kan betyde for moderne danskere. Og deres teknologiske og kommunikative formåen var jo ufattelig meget ringere end den, vi har i dag. Men det er ikke uden betydning, at verden næsten er gået under. Samfundet går nemlig tilbage. Meget tilbage. De folk, der var i Danmark under udbruddet, har brugt teknologi og materialer, der i stort omfang ikke var lokale.
De handlede nemlig med resten af stammerne i Europa, og pludselig kunne de ikke gøre det mere. De havde ikke længere adgang til de varer og idéer, som havde hjulpet dem i deres hverdag. Selvom askeskyen ikke rammer meget af Danmark direkte, så opdager de mennesker, der bor her, hurtigt, at der er noget permanent galt. De bliver afskåret fra resten af menneskeheden af et bælte af ubeboelig stenørken, og vi ser, at deres teknologi bliver tilbagestående, tung og selv med datidens øjne gammeldags og ensidig. Eksempelvis kan man som nævnt ikke lave de her buer af lokale materialer, og over tid bliver metoden sikkert glemt. Udover adgangen til vigtige ressourcer afskåret, så har der også været for få til at bære et selvstændigt marked herop. Den slags små isolerede samfund går tilbage. De mister viden og mere avancerede teknologier inden for opbevaring, jagt, tøj, bådbyggeri osv. Det har sikkert også betydet meget socialt. Gammeldags jagtformer var meget mere tids- og menneskekrævende og typisk også farligere end eksempelvis at nedlægge et rovdyr med spyd nu, frem for med bue og pil, som man ellers havde gjort indtil da. Det blev mindre plads til forskellighed, mindre medfølelse og meget mere hårdhed over for menneskelig svaghed. Der var simpelthen mindre overskud, og der var færre at handle med, og derfor ryger motivationen for fred også. For hvorfor lade folk være og specialisere sig i noget, du ikke selv kan, hvis de blot er konkurrenter til de samme få ressourcer som dig? Alle led. Men det vi kan uddrage er, at mennesker kan overleve, selv at himlen falder ned i hovedet på dem. Men verden bliver et mindre og mere fattigt sted for datidens Danmark, fordi de ikke længere kan handle. Handel er nemlig med til at sikre et godt liv, og vi sammen gør verden til et bedre, rigere og mere fair sted at være. I denne video har vi set, at handel ikke er noget moderne fænomen, men noget mennesker altid har gjort. I vore dage nyder vi virkelig godt af handel. Bare tænk på alle de butikker og alle de produkter, der er rundt om mig lige nu på den her gågade. Vi har set, at mennesker sammen kan overleve utrolige ting, selv at himlen falder ned i hovedet på dem. Men hvor godt og hvor længe vi lever, er betinget af, at vi kan handle med nær og fjern. I butikkerne rundt om mig er der jo netop produkter fra hele verden. Vi har også set, at det ikke var sjovt at leve i stenalderen, men at de relativt frie markeder trods alt gjorde det bedre og mere bæredygtigt og en lille smule mere komfortabelt, end det ellers vi har været. At handel og frie markeder er utrolig vigtige, for de muligheder, vi har som menneskehed, lærer vi først senere i historien. Nemlig fra omkring 1750'erne, hvor vi begynder at indrette samfundet efter handel. Og så sker der fantastiske ting om vores velfærd og vores muligheder. Bare prøv at tænke over det selv næste gang du er nede at handle. Meget af det, du sætter allermest pris på af varer, kræver, at vi kan handle med resten af verden. Tak fordi du så med i dag.